Jamen Thomas Arnoldsen, anden finalekamp i morgen mod din gamle klub. Hvordan bliver det? Det bliver fedt. Vi kan tage til Aarhus, og ja, med en sejr, så kan vi blive danske mester. Vi ved, at der er fuldt hus, og der kommer tryk på, så vi glæder os rigtig meget til kampen i morgen. Hvordan er det at spille mod dine gamle holdkammerater? Men det er da lidt specielt. Nu er der godt nok ikke så mange tilbage fra da jeg spillede der. Men jeg synes altid, det er specielt at spille mod dem. Jeg har et godt forhold til mange af dem. Så det er altid mega sjovt at møde dem. Og de gav jo kamp til stregen her i Giganten. Det må man sige. Det var de små marginaler og lidt held, der gjorde, at vi hævde sejren hjem, og jeg tænker også, det bliver nogenlunde samme kampbillede i Aarhus. Men vi synes også, at vi har nogle ting, vi kunne forbedre fra første kamp, som vi håber kan bringe ind her i den anden kamp. Kommer det bag på dig, at de har klaret sig så godt den her sæson? Ja, både og. Altså, jeg synes jo altid, de ligesom har taget et skridt op. Ja. Og med det kontinuitet, de har haft i truppen, så synes jeg virkelig, at de har spillet godt over hele sæsonen, så det er også helt fortjent, de står i en finale. Jeg synes, det er et hold, de laver virkelig ret mange fejl, og spiller virkelig klogt med bolden. Så sådan set over hele sæsonen, så er jeg ikke overrasket. Det kunne være sjovt at tage DM-titlen på din gamle hjemmebane. Ja, det kunne da være mega sjovt at få lov til at gøre det. Og så lige status på din skade. Hvordan går det med det? Nå, men det går fint. Det går stille og roligt fremad fra dag til dag, og nu har jeg også haft 2 fulde træninger, så det har også været rart lige at få lidt noget timing ind i det hele igen, så det går stille og roligt fremad. Det var det hele. Tak. Vi ses.